zum Kraftinventen. Potentielle Verdenskrieg. Menneskene omkring os gik smilende forbi. Ingen af dem troede på den onde drøm. NATO var stær, evig fred var med dig. I Limmerland var med dig, Lili Marlen. Atomkraften venter, den bestemmer dig lige nu. Tiden løber væk fra os, den ene chance, ja, yeah, det er du. Hvis vi skal døde, så død som et menneske. Men ikke som en hund, som kravler på sin ben. Hvad med dig, Lili Marlene? Hvad med dig, Lili Marlene?